Hej og velkommen til min første video i præcis 8 måneder. Hold nu op, det er lang tid. Tiden går simpelthen alt for stærkt. Jeg er frygtelig ked af, at der er gået så lang tid her. Mange af jer var også bange for, at jeg var stoppet helt med at lave YouTube. Og det er jeg altså ikke. Jeg har også skrevet til flere af jer, der har været bekymret og ligesom spurgt ind til mig. Jeg har egentlig bare holdt en pause. Og det er altså det, jeg vil snakke om i denne her lille update-video. Min første rigtige video efter den her lange pause, eller hvad man skal sige, blev højst sandsynligt episode inde fra min singlets play, som jeg håber stærkt på at få ud her i overmorgen søndag, så den kan I se frem til. Men i denne her update video vil jeg bare gerne snakke om, hvorfor jeg ikke har lagt videoer ud så længe, og så vil jeg også gerne snakke lidt om mine videoer serier i fremtiden. Først vil jeg lige sige også, at jeg er super taknemmelig for, at I forhåbentlig stadigvæk vil følge med på min kanal. Flere af jer har skrevet og spurgt, hvorfor jeg ikke har lagt nogen videoer ud, som jo bare er super rart, at I stadigvæk har været interesseret i mine videoer. Så hvorfor har jeg holdt den her pause? Mange af jer ved det allerede godt, fordi jeg har snakket om det i videoer før, og jeg har også svaret de kommentarer, hvor I har spurgt ind til mig. Men lige kort sagt, jeg laver YouTube for sjov, og det er ikke altid, jeg har tiden, lysten, inspiration og så videre til at lave mine videoer. Jeg har skolen at se til, og en masse andre ting, der bare lige pludselig popper frem. Og det hele, det skal jo ses til. Jeg bruger nemlig rigtig lang tid på at lave mine videoer, fordi jeg er jo ret meget perfektionist, som nogen af jer måske ved. Og det er måske noget af det, jeg vil i fremtiden prøve at lade være med at tænke så meget på. Måske prøve at se, hvilke fuldstændig ligegyldige ting kan jeg lade være med at bruge så lang tid på, og måske få lavet nogle videoer lidt hurtigere. Det kunne i hvert fald hjælpe en lille smule, hvis det kan lade sig gøre for mig. Jeg vil også gerne nå at lave andre ting i min fritid, som selv at se nogle videoer på YouTube, spille spil for mig selv, bare med nogle venner, programmere og mange andre ting. Så når jeg endelig har tiden til at lave videoer, så skal jeg også have inspirationen til det. Jeg skal vide, hvad jeg vil optage, og selvfølgelig skal jeg også bare have lysten til det. Alle de ting har altså bare ikke spillet sammen her på det sidste, og så har jeg altså bare holdt en pause fra at lave YouTube. Det er egentlig ikke noget, jeg som sådan valgte. Hvis jeg vidste, at der ville gå så lang tid, så havde jeg lavet sådan en video her, inden hvor jeg ligesom har sagt, at jeg kommer ikke til at lave en video i den næste stykke tid, fordi jeg gerne lige vil holde en pause. Planen var altså, at jeg ville i gang så hurtigt som muligt, og det blev altså så først nu. Jeg beklager igen, der er gået så lang tid. Jeg håber, at I vil blive med at se med i mine fremtidige videoer, som jeg gerne vil snakke om lige om lidt. Men nu ved I, at hvis der går lidt tid mellem mine videoer, så er det altså derfor. Nu er det jo også sådan, at det snart er sommerferie, og der burde jeg jo få noget mere fritid, men jeg har bare også nogle andre ting, jeg gerne vil bruge den her tid på. Så vi får se, om det egentlig bliver til flere videoer, men jeg håber i hvert fald på, at jeg kan få optaget noget i sommerferien i hvert fald. Ja, nu vil jeg gerne snakke lidt om mine fremtidige videoer. Og bare roligt, jeg kommer altså ikke til at rigtig at ændre noget på min serie, men jeg vil stadigvæk gerne lige nævne det. Så min singlet play vil jeg selvfølgelig meget gerne fortsætte med, og det bliver jo som sagt højst sandsynligt også min næste video. Og så vil jeg gerne lige igen spørge, om I har nogle idéer, fordi nu er der gået så længe, hvor jeg ikke har spillet sådan. Jeg har ikke spillet lige så meget Minecraft i den her pause, som jeg plejede at gøre. Så jeg vil gerne høre, om I har nogle nye forslag til ting, jeg også kan lave i 1,9, 1,10, der også lige er kommet ud. Nu nævnte jeg jo også 1,9 og 1,10 opdateringen, fordi de er jo faktisk begge to kommet ud. Det ser ud til, at Mojang igen vil begynde at udgive opdateringer hurtigere, ligesom de gjorde før i tiden, som egentlig bare er rigtig rart. 1,10 er ikke en særlig stor opdatering, men der er altså kommet to nye, som jeg altså ikke har fået lavet overview over snapshotsene til, selvom der faktisk kun kom to snapshots til 1,10, tror jeg, det var helt sindssygt. Og jeg har heller ikke fået lavet overviews over de samlede opdateringer. Jeg vil super gerne lave de her overview-videoer, fordi det både hjælper jer, og jeg sætter også mig selv bedre ind i tingene. Men det er bare nogle af de videoer, jeg bruger allerlængst tid på. Og hvis jeg nu ikke lige har tiden den onsdag, hvor der kommer snapshot ud, jamen så kommer videoen måske først ud 1-2 dage efter. Og det er også, hvor jeg alligevel bare bruger al min fritid på at lave det. Og det vil jeg helst ikke. Jeg kommer helt sikkert til at lave snapshot-videoer igen, men bare ikke lige her i starten, hvor jeg ligesom lige starter op igen. Der vil jeg gerne lige tage det med ro. Og der går nok også lige noget tid, inden snapshot til 1,11 kommer ud. Så det kan godt være, at jeg allerede begynder igen til den tid. Vi får se.
så er der jo også Matrix-serveren, som jeg heller ikke var super aktiv på inden min pause. Og det vil altså sige, at jeg lige nu som sådan ikke er Matrixer længere, men jeg har stadig kontakt til alle de andre Matrixer og sådan. Og når jeg forhåbentlig kommer i gang igen, så kan vi også håbe, at jeg kan få lov til at spille inde på Matrix-serveren sammen med alle de andre dejlige drenge igen. Det håber jeg da i hvert fald. Og udover det, så vil jeg selvfølgelig også gerne lave Hunger Games video en gang imellem. De er altid super hyggelige. Jeg vil også gerne i gang med nye custom adventure maps. For eksempel er der det her Tower Swoop Force, som rigtig mange andre har spillet her for, jeg tror faktisk, et par måneder siden nu. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig selv at prøve at spille. Og I må også rigtig gerne skrive forslag til andre maps, jeg kunne prøve. Til sidst vil jeg også lige nævne ideen om at begynde med nogle helt nye spil. Nogle af jer ved nok, at jeg spiller rigtig meget CSGO. Det er nok det spil, jeg spiller mest lige for tiden. Og jeg kunne godt finde på at optage nogle videoer med det. Det vil nok blive en slags highlights, måske. Der er også det nye med vores Edge, der kom ud her i går. Tror jeg nok, i går. Jeg spillede det første med vores Edge på min kanal. Jeg lavede en let's play med det. Og det kunne jeg måske også godt finde på at lave med det nye spil, hvis I er interesseret i det. Og her kunne jeg rigtig godt tænke mig at prøve at lave en af de her afstemninger. Ligesom dem, I nok har set. Sakke har lavet en del af her på det seneste i hans single let's play. Fordi jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvor mange af jer er interesseret i at se andre spil end Minecraft? Her tænker jeg altså på CSGO, Mirror's Edge 2 og måske endda helt andre spil. I kan stemme ved at trykke op i højre hjørne på det lille i, så burde I kunne trykke ja, hvis I godt kunne tænke jer at se andre spil, eller nej, hvis I kun er interesseret i at se Minecraft. Og hvis jeg begynder på de andre spil, så bliver det altså bare noget ekstra ud over det, jeg allerede laver. Der vil stadigvæk komme Minecraft, så bare roligt til jer, der kun er interesseret i det. Det er også helt okay. I må meget gerne også skrive en kommentar, hvor I ligesom uddyber jeres mening, hvad I tænker om det her. Og om I måske har forslag til nogle spil, I gerne vil se mig spille. Det kunne også være meget rart, hvis I gad at gøre det. Ja, det var faktisk det hele, jeg ville snakke om i denne her lille update-informationsvideo. Så det er super rart endelig at være kommet i gang igen. Nu ved I nogenlunde, hvad det er, der er foregået, hvad der kommer til at ske fremover. Jeg vil super gerne i gang med at lave video igen, og jeg håber, at I fortsat vil se med. Det vil i hvert fald være super rart, hvis I vil. En sidste ting er, at mange af jer vil nok også skrive, at min stemme har ændret sig i de her 8 måneder, der er gået, og det er jeg godt klar over. Det er helt normalt, at det sker for drenge, så yes. Anyways, jeg tror, at det var det hele nu, så jeg vil bare sige tusind tak for alt jeg støtte igennem tiden. Det er super rart, at I forhåbentlig stadigvæk vil se med, og I har set min video indtil nu. Der er over 7.500 af jer nu, der er subscribet til min kanal. Det er jo helt sindssygt. Jeg har lige rundet 1.000 followers på Twitter. Hold da op. Tusind tak alle sammen. Jeg håber, at jeg kan lave nogle mindst lige så gode videoer, som jeg gjorde førhen, at jeg kan komme i gang med at streame igen. Og vigtigst af alt, at I selvfølgelig stadigvæk vil se med. Min næste video bliver jo som sagt højst sandsynligt bestået inden fra min singles play, og den regner jeg med at få ud her i overmorgen søndag. Jeg kan selvfølgelig ikke love noget, fordi som jeg har sagt, så er der mange ting i mit liv, og måske der popper et eller andet uventet frem. Det håber jeg dog ikke. Jeg håber, at I vil blive med at se med i mine fremtidige videoer, som jeg gerne vil snakke om lige om lidt. Men nu ved I, at hvis der går lidt tid imellem jer, indtil da må I meget gerne skrive en kommentar med alle de ting, jeg har spurgt om i den her video. Jeg ved godt, det er mange spørgsmål, men I må meget gerne skrive forslag til ting, jeg kan lave ind i min singles play i andre serier. Forslag til custom adventure maps, jeg kan spille. Og så må jeg også meget gerne skrive, hvad I tænker om det her med at prøve andre spil. Hvis jeg begynder på det med andre spil, så bliver det nok egentlig bare noget ekstra på min kanal. Og det er heller ikke sikkert. Jeg vil bare gerne lige høre, hvad I synes om det ligesom. Og det var så det hele for denne her lille update video. I skal have tusind tak, fordi I gerne har lyttet med. Og hvis I er glade for, at jeg starter igen, så må I da meget gerne smide et like. Det er altid super rart. Men ellers så ses vi bare i min næste video, forhåbentlig meget snart. Kan I have det godt så længe? Hej hej.